Hvad er det, vi laver? På vej til Thy. Og jeg skal have 100 kroner af kassen, og ellers så smager jeg ham. Ikke drille Eskimoen. Eskimo-puls. Prøv at se ham derovre. Hvad nuls? Hvad nu? Hvad nu? Og du glæder dig. Gør du ikke også det, eller hvad? Nej. Jeg er bare taget med, fordi jeg blev tvunget. Fuck i helvede, om jeg hader våde baner. Fed sang. Det er ikke noget mere skræmmende end våde bane, mand. Kører på. Kasper! Det her er sejt, det her. Der lugter e-tæpper. Skal vi renovere sådan en motor der? Yes. Hvad var det der? Ja, der er det der i tiden. Jeg føler sgu lige lidt videre. Jeg skal finde det her, der var i orden. Ej, det der Gutter, prøv at tænke, hvis vi bliver dræbt af sådan en seriemorder. Hvor simpelthen lyser i stykker.
Hvis det kommer til at bruge det, så er det godt. Jeg skulle have haft den lortekniv med alligevel. Du får David bare ned. Hello, today we're gonna be going on the bunker yacht. Again. Number one is done. In the North Island. We're gonna go on the bunker yacht. We're going to find John. We are going to find John. He's in there, I think. Never mind, guys. He's not in there. He's in here. I have heard in my øresnægel. Så tager vi på solo expedition. Er det derinde, I var? Nå, sorry. Tror du ikke, vi kan sparke den der med? Træk maven ind. Kasper, du kan ikke komme med ind der. Fuck. Og du var ved at tage min telefon. For helvede, hus. Kan vi ikke åbne? Ej, den er våd, jo. Kom på! Ej, hoppe, de kommer der! What the flip, der er en vandsæt. Nej, det er musik, der skal skud på det. Ja, what? Ej! Men det var også, de havde jo også, det her, det var også med til at køre store bomber. Jeg er helt fascineret. Fuck helvede. Jeg elsker stof. Jeg havde set dig din gamle tosse. Jeg løb her for at se, om jeg kunne skræmme jer. Jeg var se den tosse, der står der. Men... I finder en autograf i det her. Ej, men jeg synes for helvede, mand. Kan jeg godt det her? Ej, det kan jeg kraftigt ikke, det der. Jeg kan fandme ikke komme så langt. Det ender bare en bunke lort. Han er kommet ud med bønnen. Ja. Ja, det ender bare i lort. Ud igen. Det ender jo af lort. Ja, der er bare... Der var vand i hovedet. Jeg er skyndt derud. Ej, kunne det. Nej, hvor er det glemt. Fuck, hvor er det glemt. Hold lige ved gider dø der. Fuck, jeg blev beskidt der. Fuck, man. Åh, fandme presset derinde. Vi skal have sådan noget rigtigt tøj, så vi bare ligger og så kravle. Det er fandme gået hele vejen. Jeg mener, så er det gået hele vejen. Hvad har du så gjort? Har du set dig bakke tilbage til eller noget? Jeg ved sgu ikke, vende om. Der var sygt meget plads dernede, der var sygt meget bord. Fuck, er klar. Hold da kæft, der er meget. Get out. Mikkel. Fuck, det er crazy, det her. Altså, jeg troede, vi skulle køre scooter. Fuck, det fedeste hele verden, du finder et skelet eller et hoved. Ja, sådan en afhugget hoved, det var fucking halet. Hvor man er nogen, der bare sidder og keder sig rigtig meget, så bare sidder med en hammer og hugger alle bag. Fuck, det tager så. Carsten, tjek om der er dybt. Kæft, fuck, du er skør, Carsten. Fuck, du er virkelig. Ja, det er den tunnel, vi var kommet igennem, den der. Det var der, vi var på vej ind. Det var inden noget lignende det her. Så kravlede vi ind igennem der. Den vej ind. Er der rum derinde? Jamen det fortsætter, det var det der, vi kravlede igennem. Det var sådan noget lignende det der. Ja, er alle ikke bare fyldt op med beton?